med to sindssygt flotte italienske åbne biler. Og så ved jeg sådan set ikke ret meget mere. Og når du siger en bil som den er velkørende, så skal vi jo huske perspektivet, at hvis du kom fra en ny Audi, gud forbyde det, så vil du jo i den her køre direkte op på skadestuen eller lade dig indlægge. Godmorgen, Thomas. Skål. Skål. Godmorgen, venner. Godmorgen. I, der kender formatet, I ved jo, at vi starter altid tidligt. Thomas er tidligt op, og jeg har altid en håndmad med. Det er derfor, vi står og spiser og drikker kaffe. Det hører til. Ja. Og i dag vil jeg åbne med at fortælle om The Red Telephone, som var noget, man etablerede under den kolde krig 1963 mellem USA og, hvad hedder de andre der? Rusland. Rusland. Og ideen var, at hvis lige inden det går amok, så ringer vi lige sammen. Og det er lidt det samme, vi har. Nogle gange, når det går amok, så ringer vi lige sammen, og så ringer Thomas og siger, nu er der noget spændende. Nu må du godt komme tilbage. Ja. Og man bliver jo altid placeret her i huset, for det er altid noget spændende. Men denne gang er det nu noget ekstraordinært spændende. Det er det. Og jeg vil godt lige sige tak til den glade giver. Det er en ven af huset og en kunde, som har flere forskellige biler, som har fået de her to sendt ind og skrevet i sin mail, at Formula TV er velkomne. Og det vil jeg gerne have lov at sige tusind tak, for det er sødt af dig at tænke på os. Det bliver jeg rigtig glad for. Og det tilbud, det tager vi selvfølgelig imod. Ja, du tager også. Sådan en går man ikke forbi. Nej. Så ringer jeg The Red Telephone, og nu står vi her. Mm. Med to sindssygt flotte italienske åbne biler. Og så ved jeg sådan set ikke ret meget mere. Så hvor fanden skal vi starte, Thomas? Take it away. Vi kører bare fra den ene ende af, ikke? Jamen, vi har haft fornøjelsen af at servicere rigtig fin Maserati 3500 Spider Vignale. Og denne her, den er ekstraordinær fin, fordi at den på et eller andet tidspunkt omkring 2004, 5, 6 har fået den helt store restaurering. Og man kan sige, at det er jo desværre nødvendigt med de her biler, men hvis man har noget, der er blevet bygget tilbage i 60'erne, så holder det jo ikke for evigt, hvis ikke at det bliver holdt lidt ved lige. Og denne her, den har så været brugt og har kørt, og nogen har måske brugt den bare som sommerbil, og andre har jo haft det som en hverdagsbil i Italien. Ja, så har det skiftet lidt ejer og lidt. Og så på et tidspunkt, så er der jo en, der griber den, hvor at den trænger til at få den helt store tur og lidt kærlighed. Og de har så valgt at få den restaureret helt fra bunden af. Og det er tydeligt at se, og det er tydeligt at mærke på bilen også, at den føles faktisk som ny. Den ser også ud som ny, Thomas. Jamen, det er jo nyt indtræk, og det er nyt ledningsnet, og det er selvfølgelig helt karosseriet, der har fået en tur. Maling og fælgene er ordnet, og motoren er hovedrenoveret. Og frem for alt, så det her, man kan sige, datidens ret dyre opfindelse med deres indsprøjtningsanlæg er også blevet renoveret. Ja, for det lægger man mærke, når man står heromme. Nu har jeg taktisk placeret mig heromme i den gode ende. Ja. Og der står injektione. Lige præcis. Så dengang, der var det noget, man var stolt af, ligesom når man begyndte at lave uafhængige hjulophæng. Så skrev man det bag på bilen, ligesom man i vores ungdom skrev GTI, fordi det var noget særligt. Men injektione, det var noget, man var stolt af, fordi ellers så var der karburatorer. Ja. Og når man så åbner motorklappen og kigger ned her i motorrummet, så kan man se, at på det tidspunkt her, der har Maserati altså haft en helt stor pung op af lommen, fordi det er et Lucas indsprøjtning, der sidder på. Og det vil sige, at de har været nødt til at skulle en lille tur til England for at købe det system her, og det har ikke været gratis for dem. Det her, der har været et valg, man har taget, der har sagt, at den her motor, det skal bare være det ypperste af ypperste. Så man har bygget en række sekser med to overlæggende knastaksler, 3.500 kubik, dobbelttænding, som også hedder twinspark, og så hentede man lige et Lucas indsprøjtningsanlæg, som jo ikke kun blev brugt til Jaguar E på det tidspunkt, og sat på.
Ja, når du siger det, så tør jeg godt at spørge, uden at jeg skal komme til at lyde dummere end jer. For når man ser på den der motor, så tænker man straks Jaguar. Altså, ja. Har de kigget lidt efter hinanden, tror du? Den er konstellationsmæssigt ligner den jo fuldstændig en Jaguar. Ja, men man kan sige, at jeg tror, at fra den tid af her, der kiggede alle jo hinanden over skuldrene. Mm. Hvis du tager en Ford V8 og en Chevrolet V8, hvis ikke du vidste, at forskellen det var, om strømfordelingen sad på forsiden og på bagsiden, så ligner de jo også hinanden. Mm. Så det er klart, at man kigger jo lidt efter konkurrenterne, og så kan man sige, hvem er det, der kommer først med hvad. I det tilfælde her, der har Maserati i hvert fald valgt en ret fornuftig løsning for dem, fordi bilen den kører fantastisk. Var dobbelttænding noget nyt og spændende NASA-teknologi dengang? Ja, det var det. Det var det. Det var ikke gratis for dem at skulle lave det her. Så det har været en dyr måde at lave en 6-cylindret motor på, men også en god måde, fordi at resultatet er jo derefter. Hvad leverer den, Thomas? Hvad siger du? Hvad leverer sådan en her? I omkring 240 heste. Okay, og hvad er det for en omdrejnings... Hvornår er det her oppe i rødfældsen? Ja, omkring 5.500 omdrejninger. Okay. Den tager ikke så mange omdrejninger. Ingen screamer? Nej. Og den er meget behagelig at køre i, og når man kører ud af motorvejen i 5. gear, kører den relativt lave omdrejninger, så den har et ret godt moment, den her 600 motor også. Hvad er det for noget gearkasse? Det er en helt almindelig femtrins H-gear. Okay. Gearkasse, der sidder i det. Så det er ikke overgear og sådan noget, som Nej, man vil kende fra? Nej, det er ikke ligesom med Ferrari'erne, hvor at tilsvarende modeller fra Ferrari på det her tidspunkt, de kørte med elektronisk overgear. Ja. Jeg var jo så heldig at køre i 250'er GT'eren for nylig en tur med hjerneforskeren Peter Lund Madsen, og den havde et overgear. Ja. Og jeg kender det kun fra gamle engelske biler, det fungerede overraskende godt, og der var slet ikke noget klonk. Altså det var virkelig meget, meget glidende. Ja, men det er rigtigt. Og det var heller ikke nogen gratis løsning, at man valgte at skulle have et overgear, fordi det er en helt separat lille gearkasse, der sidder for enden af gearkassen på en 250'er. Ja. Skivebremser hele vejen rundt, Thomas. Skivebremser. Det må også have været øverste hylde dengang. Det var det også. Oranifælge selvfølgelig. Ja. Og det er jo klart, når man laver en relativt kraftfuld bil fra dengang af, så er man jo også nødt til at sørge for, at den kan stoppe igen. Man kan sige, at det her er jo på en eller anden måde, at det her er jo datidens Mercedes SL AMG. Det er jo det ypperste inden for motorteknologien, man havde dengang, og så selvfølgelig har man da også skivebremser på for- og baghjul. Jeg er ikke bange for at stille dumme spørgsmål. Det er derfor, vi er gode sammen. Vi er ligesom gø og gok, ikke? Når jeg kigger herover i det der kæmpe store styrhus, er det forgængeren til tandstangstyring? Er det det, man kalder snækkesektor? Det er det. Det er simpelthen snækkestyretøj, der er på denne her. Og det er en notorisk gyngehest, eller hvad? Sidder man og kompenserer hele bare, tiden, eller man, godt nok? Ja, man falder ikke i søvn. Altså, det er ikke nødvendigt at have så en lille kaffekop på rattet, den her, der er simpelthen gruppe med den her, fordi man er på arbejde hele tiden, når man kører bilen. Ja. Men når det er sagt, så kører de fint, de her biler. Men det er klart, at i det øjeblik, at man kommer over og vælger tandstangstyring, så er den meget mere rolig i styretøjet. Fordi at det er jo helt en til en, så... Nede i det der kæmpe hus, jeg har sådan prøvet at se, om jeg kan fange det. Det ligger meget dybt hernede med alle tændkablerne på. Der sidder, altså det er helt old school, det er platiner. Det er platiner, der sidder nede i strømfordeleren. Ja. Ja. Og så er der, to tændspoler. En til hver, tændspol til hver sæt platin, ikke? Ja. Du, inden vi begynder lige at tale om, hvad du har lavet med dem, så lad os cutte lige, og så springe over til den anden bil og have samme samtale med den. Ja. Og når du siger, at det her det er en Vignale, så skal man jo vide, at dengang der lavede man en mekanisk platform. Det sad man hos Maserati og lavede. Det var det, man var god til. Og så tænkte man, når man var ved at være færdig med bilen, så der skal også lige noget tøj på. Hvem skal vi købe jakken hos i den lige præcis. Ja. Og her der går man over til Carrozzeria Alberto Vignale i Torino. Ja. Og siger, lav os en fed jakke til den her bil. Ja. Og det gjorde de så. Ja, det gjorde de så. Og herover der går man over til et andet designhus, som også ligger i Torino og hedder Pietro Frua. Ja. Og det kommer der noget same but different ud af. To vidt forskellige biler fra samme årgang.
For man kunne stå og argumentere for, at de var næsten ens, men vi argumenterer for, at de er vidt forskellige. Ja. Så fortæl, som du fortalte om vignalen, fortæl det samme med fruerne her. Jamen, grundprincippet i det hele er det samme, og fuldstændig som du siger, så er det bare to vidt forskellige karosserier. Der er bare lige det lille men, og det er, at lige præcis denne her, der er en eller anden årsag, så valgte man, at denne her skulle være hurtigere, og denne her skulle være mere kraftfuld, så man lavede faktisk i modsætning til 3500, så lavede man til denne her. Den kom med tre forskellige slags motorer. Så den blev lavet i en 3500, og den blev lavet i en 3700, og den blev lavet i en 4000 kubik. Okay. Og det her, det er så storebroren, det er den, der er på 4000 kubik. Så det er ligesom i eventyr om lillebjørn og mellembjørn og storebjørn. Så når man stod nede i forretningen, så var det spørgsmål om, hvad man havde tegnedreng til. Ja. Og alle ville selvfølgelig helst have 4000. Ja. Det er klart. Hvor meget betyder det i hestene, ved du det? Jeg, fra 3500 til 4000, tror jeg, det er noget med omkring 40-50 heste mere. Okay, nej. Så der vil helt sikkert være lidt at mærke fra den lille til den store i momentet i motoren. Men ellers er der ikke den store forskel, det er der ikke. Og man kan sige, at principperne er jo stadigvæk det samme. Men det er jo det samme grundprincip, man kører videre med her. Man har bare boret blokken op og lagt en større kromtarp i. Det er stadigvæk Lukas indsprøjtning, man kører med. Det er stadigvæk dobbelttænding. Man har været tvunget til at flytte strømfordeleren lidt. Ja, for nu kommer den op, hvor vi rigtig kan nyde at se den. Nu kommer den op, hvor den er lidt mere mekanikervenlig. Med alle snorene. Den anden lå meget dybt. Ja. Så i forbindelse med, at man udvider motoren, altså laver motoren større indvendig, har man formentlig også været nødt til at lave en anden type forkammer at sætte på. Og det er det, man har gjort her. Men i stor træk, samme Lukas indsprøjtning. Samme princip, og man har stadigvæk været en tur i England og hentet et indsprøjtningsanlæg og sætte på den. De kom også på et tidspunkt, blev de også leveret med karburator i stedet for indsprøjtning. Okay. Ja. Og gjorde det noget ved hestene, ved du det? Jeg tror, at det har været nogenlunde det samme, men det har jo bare været finere. Det har været mere moderne at skulle få en bil med indsprøjtning end en med karburator. Karburator, ja, det havde alle andre jo. Injektioner-emblemet bagpå, så det var nemlig, sådan noget, man var. Så det var man en af de dyre, bilen på, det var en af de dyre modeller, den her. Ja. Helt sikkert. Når jeg står, nu er vi jo i den helt unikke mulighed, at vi både kan tale om mekanik og æstetik, men når jeg står her og pejler, som man siger, på havet, så ser det ud som om fronten af motoren, altså tandremsdækslet, er lige over foraksen. Ja. Og på den anden er det altså foran foraksen. Ja, men det er jo to forskellige designer. Og der har man jo, formentlig, enten er der en designer, der har sagt, jamen det skal se sådan ud, eller også er der jo en eller anden, der har fået lov til at prøve bilen, inden at den blev bygget færdig, og sagt, det der, det fungerer ikke. Det er 10 cm. 10 cm længere akselafstand, det gør bare, at bilen den kører helt anderledes, for eksempel. Ikke? Ja. Ja, jeg kan ikke lade være med at stusse over, men det er nu, fordi jeg tænker, hvad fanden er det dernede? Der sidder sådan en rustfri kasse herovre, nede på bunden af motoren. Hvad er det? Det er udluftning af krumtaphuset. Når motoren den kører rundt, så har vi alt motorolien liggende nede i bundkarret. Ja. Og i takt med motoren, den pisker rundt derinde, så dannes der en olietog derinde. Og den olietog, den bruger vi til at smøre cylindervæggene med på indersiden. Men den olietog skal så også, hvad skal man sige, den skal væk, fordi ellers dannes der jo overtryk ind i motoren. Og på den sorte herovre, der sender man simpelthen bare olietogen direkte ud i atmosfæren. Det var det, man kunne dengang. Der var ikke noget, der hed Euro 4 eller 5 normer. Nej, det var der i hvert fald ikke. Og denne her har jo så kørt, formentlig kan den have kørt i et land, hvor man ikke synes, at det var sådan rigtig velset, at den der fik lov til at bare at drøbe olietogen ud. Så der har man simpelthen sat en opsamlingsbeholder på til at opsamle den her olietog med. Okay. Og når du siger, at olien pisker rundt dernede, så er det jævnført det, vi tidligere talte om, så er det fordi begge motorer betjener sig med det, vi kalder vådsumssmøring. Ja, lige præcis. Du ved, når man er far og har to dejlige børn, så kan man jo ikke sige, at man holder mere af den ene eller den anden. Nej. Men vi kan nu altså begge to æstetisk godt lide vignalen, så har vi ikke sagt for meget. Nej.
Men de er fede begge to. Og arbejde på dem, Thomas, fordi nu har vi ligesom gået dem lidt rundt om dem. Ja. Hvad er det for et arbejde, du har lavet på de her biler? Jamen ejeren har købt dem. Han har brugt den grå lidt, og så er de egentlig blevet parkeret, og så har de stået i en del år. Og nu var det tid til at få dem ud igen og bruge dem og køre lidt i dem og lige se, hvor meget får jeg brugt det og hvad skal jeg med bilerne. Ja. Så jeg har fået dem over og gå dem igennem og lave lidt service på dem. Og den grå derhenne, som jo har fået den helt store tur inden for ganske få år siden, er jo stadigvæk i super fin stand og har bare fået lavet service. Mm. Så den er klar til at køre i. Denne her, den har desværre ikke fået den her store fine tur. Den har på et tidspunkt fået noget nyt læder, fordi det er organiske materiale, og det ældes med tiden, og det flækker, og det sprækker, og det gør mange ting. Så er der en eller anden, der har givet den en hurtig gang maling også. En salgslakering? Ja, kan man godt kalde det. Det var også ja. Men den her har bare desværre ikke fået den helt grundige, renovering efter så mange år på vejene. Og det har sat sine spor. Blandt andet så er det her ret fine Lukas indsprøjtningsanlæg, det er utæt. Og der går vi lige og jagter lidt pakninger og lidt forskellige ting og sager for at få tætnet det igen, så den kan komme ud og køre. Men det er jo det, der sker med ting, når det er, at det står stille. Når benzin det er dampet af, så ligger der også sådan en tynd hinde tilbage af noget fedtet oliestas. Mm. Og det sætter sig alle mulige mærkelige steder der. Og samtidig med det, at det sætter sig og ligesom stopper til, det er det, vi har lidt problemer med karburatorbiler også, når de har stået stille i for mange år. Så skal alle dyserne skal ud og renses og gøres ved. Så gummi ældes også med tiden. Mm. Og især gummi, der er i berøring af henholdsvis olie og benzin. Og det vil sige, at sådan en som denne her, som jo var datidens sportsvogn også, har to tanke. Og den har en tank i højre side af bagskærmen og en tank i venstre side af bagskærmen. Og får man ikke skulle tanke i begge to, så er der et forbindelsesrør imellem, som udligner de to tanke. Og de gummier, der sidder, og ligesom gummipakninger, der sidder, de er utætte. Det skal jo skiftes, og det skal, på et eller andet tidspunkt, så ældes det. Thomas, forleden stod vi over på din operationsbænk og drak kaffe og sludder, og der havde jeg bare ikke lige kameraet med, men der var du i gang med en Ferrari 330, ja. Og der stod du nemlig og skiftede, altså lavede reparation og service på karburatoren. Der var tre dobbelte Weber-karburatorer, ja. Og der får du et sæt med dyser og pakninger, ja. Nåle og O-ringer og alt muligt. Yes. Og kan man sige, at det er lige til at finde ud af. Det kan være, der har haft knaller at finde ud af. Ja. Hvorimod det her, det er altså Rubik's Cube for mekanikere, altså, ikke? Altså det her er jo selvfølgelig lidt mere kompliceret, og det er det jo fordi, hvis der var mange flere biler, der kørte med det, havde der været mange flere reparationer undervejs. Mm. Det er nemmere at få reservedelen, det er nemmere at servicere tingene, når det er, at man kan få alt det, man skal bruge. Her der skal man altså lede lidt efter reservelinjen i dag, fordi det var så sjældent det her indsprøjtningsanlæg. Der er nogle enkelte få entusiaster, som har valgt at nørde i det her helt sindssygt, som sidder og pusser nu så hjemme på køkkenbordet og får lavet deres egen pakning og har lavet en lille testapparat hjemme i køkkenvasken og sådan noget. Oversælger jeg det, hvis jeg siger, at det er sådan lidt ligesom at være urmager? Ja, det kan man godt sige, fordi det er ren mekanik, det hele. Ja. Og i stedet for, at det er fjeder, så er det små pakninger og små O-ringe. Så det er, alt kan skilles ad, men det kræver, at man har lidt nye pakninger og membraner og hvad der skal til. Og det skal nok lykkes at skaffe det. Der går bare lidt længere tid, fordi man går ikke lige ned og hiver det ind ned i hylden. Jeg har haft tidligere nogle gamle Porsche, de har jo også i perioder haft mekanisk indsprøjtning, der hedder Kugelfischer. Ja. Og der sendte man det ned til sådan en gammel gråhåret mand nede i Midt-Tyskland, ja. Der sad med lup og hvid kittel og rode med det der. Det var, man fik sådan en fornemmelse af, når ham her han stiller træskoene, hvem fanden skal så lave det her? Ja. Ja.
Altså, kan du lave det? Lad os sige, at du kunne få et reparationskit. Kan du lave det? Tør du skille sådan en ad? Ja. Okay. Ja. Jeg har haft lavet en før. Så teknologien dør ikke med den gamle urmager? Nej, det gør den ikke. Der er det her med at lede lidt efter reservedelene. Og lige pludselig, så er der nogen, der finder ud af, at jamen, der er jo salg i de her repsæt. Ja. Men så får vi der masse produceret dem. Ja. Og så lige pludselig, så får man bare et helt komplet repsæt med alt i, ikke? Og der rammer du jo hovedet på sømmet med de her biler. De er jo så, der er jo så få af dem, og der er så få af dem, der kører og bliver brugt, og derfor er efterspørgselen på sådan nogle driftsdele også forsvindende lille. Ja. Og det er sgu ikke, fordi jeg skal stå og snakke grøn omstilling, når vi står og hygger os med to smukke, klassiske Maseratier. Men man kan jo godt sige, at med de her biler, der er ikke noget, der ryger i skraldespanden. Nej. Der er ikke noget på noget tidspunkt, der bliver smidt ud. Alt bliver renoveret og repareret og reuse, recycle. Ja, det gør man i dag, fordi at bilerne har fået så høj værdi. Ja. For 20 år siden, måske 30 år siden, der havde sådan en bil som den her, den havde ikke særlig høj værdi. Nej. De første 10 år dens levetid, der var den jo populær, den havde værdi, og folk, det var det skønneste, for de reparerede og serviceret. Og så lige pludselig, så står den lidt ude, og så bliver den grim, og så står den og bliver lidt mukken kanterne, og så mister det stille og roligt værdien. Og så var der en periode, hvor at de havde ikke nogen værdi. Og et eksempel på, at denne her også har været inden for en periode, hvor den ikke havde noget værdi, det kan man faktisk se inde i bilen, fordi bilen er jo født med en tændingslås, som jo selvfølgelig sidder på ratstammen hernede. Og den tændingslås, som sidder på ratstammen hernede, den har været gået i stykker. Og i stedet for at skifte den og købe en ny tændingslås at sætte i, som enten har måske været for dyr, eller man ikke lige kunne skaffe den, hvad gør man så på det tidspunkt, hvor bilen ikke har så høj værdi? Man bruger der bare et nyt hul i instrumentbordet og sætter en ny tændingslås i, så er det der løst. Så man kan købe ned til Hansen. Ja, så det er jo et tydeligt eksempel på, at de her biler har haft en periode i deres liv, hvor de ikke har haft så høj værdi. Men det er jo virkelig, virkelig skægt, Thomas, for det har vi jo haft et par gange før, at du er sådan lidt en bildetektiv, og så ser du sådan nogle små spor, og så gør du der nogle dannelser, og danner nogle historier om, hvad der er foregået og sådan noget. Og det der er jo et blændende eksempel. Ja, og et andet eksempel, som jeg ser faktisk ret tit, det er, at italienerne var rigtig glade for et tændingsanlæg, et helt unik, som hedder Dinoplex. Dinoplex, som stort set alt italiensk, det kørte med. Okay. Og når det gik i stykker, og ham mand, der havde opfundet, han var død, og efterfølgeren, han ikke gad at rode med det længere, så var der ikke flere Dinoplex. Hvad gør man så? I stedet for at sidde og få løjet nye komponenter på, som fordi der har haft nogle svage punkter inde i det her Dinoplex, så piller man simpelthen tændingsanlægget af, smider det i skraldespanden, og så køber man bare et eller andet amerikansk eller noget andet og sætter på. Og det er jo igen det her med, at bilen har haft en periode, hvor den ikke har haft så høj værdi, som den har i dag. Og i dag, der jagter man jo alle de her originale reservedele og får dem repareret. Og det er jo en helt forretning i dag at sidde og reparere gamle elektroniske komponenter. Vi skal jo snart på stumpemarkedet i Bologna, du og jeg. Ja. Det har vi lovet for længe siden, og det er her i oktober. Og skal vi rundt og se, om vi kan finde gamle Dinoplex? Det skal vi. Det skal vi helt sikkert. Thomas, i nyere tid, der taler man altså om, at en Maserati, den skal have et ovalt analogt ur. Ja. Den her har et rundt ur derovre, den anden Vignalen har ikke noget ur, så vidt jeg kan se. Nej. Så det er en tradition, der ligesom er kommet til efter de her biler. Ja, det kom efterfølgende. Ja. Og der har jo været en formentlig, at der er kommet en ny direktør ind i firmaet, som har sagt, at vi skal have et nyt varemærke, der ligesom masser af andre skifter rundt på, laver om på deres logoer. Mm. Man kan se, gennem tiden, så forfiner man logoerne. Ja. Der er jo også nogen, der har fundet ud af, at Maseratien for eksempel, de skal have et ovalur midt på instrumentbordet. Okay. Mange gange, når vi laver de her hyggelige morgensessions, der er du jo i gang. Men i dag er vi i den unikke situation, at du sådan set er færdig, og bilerne Men den smukke 3500 Maserati Vignale, den er klar til brug. Ja. Og kan vi invitere os selv på en lille køretur rundt om blokken? Nu drikker vi lige kaffen færdig, og så står solen op. Ja. Kan vi det? Ja. Kør en lille bit tur? Ja.
Skal vi så ikke sige farvel her, jo, og så sige, vi ses i bilen om et øjeblik? Ja. Jeg vil godt lige slutte af med noget, som jeg tror ligger alle på sinde. De her biler, hvor nu har du ligesom forklaret, at de har været helt deroppe, og ja, så falder de lidt ned igennem, og så er der en eller anden tosse, der har den, og så fusker han lidt med den, og så er de måske også blevet lidt dyre drift, og så mister lidt deres værdi. Nu er de selvfølgelig på vej op, ligesom alt muligt andet. Ja. Men hvor ender de her biler? Har du nogen fornemmelse af det? Nej, jeg tror helt sikkert, at det er biler, fordi at der er lavet så få af dem i forhold til så mange andre biler. Så er det nogen, der er på vej til at stige. Ja. Det er jo tydeligt at se, fordi at jeg kunne se, at for omkring i 2016 blev der handlet en på auktion, estimeret mellem 400.000 og 800.000 pund. I dag har den grå vel en værdi omregning af 1,5 million euro. Okay, så det er meget dyre biler. Det er virkelig biler, hvor det kan betale sig at passe på dem i dag. Ja. Ved du hvad, jeg opdager først nu, hvor jeg står og nærkigger det her flotte logo. Der står ikke GTT, det troede jeg, der står GTI. I. Ved du hvad, det her, det er måske en af de allerførste gange, vi har det begreb, som jo ellers for folk af vores generation, Thomas, vi har det er GTI! Ja. Det var noget, det her, det er GTI. Det var noget med nogle ternede sæder førhen. Ja. Lad os køre en tur i den. Thomas, det første, jeg lægger mærke til, det er, at du tager din højre sko af. Ja, det er jo klassisk italiensk ældre biler. Der er ikke rigtig plads til det sikkerhedssko. Så der kører vi med strømpesokker på den højre fod og med sikkerhedssko på den venstre. Just in case. Ja. Og nu er vi i den helt unikke mulighed, at bilen er færdig og klar til levering og til brug. Og det her, det er jo det, man i motorsport kalder shakedown. Ja. Nu kører vi simpelthen en tur. Nu kører vi lige en lille hurtig tur, inden morgentrafikken starter. Ja. Og man er jo altid lykkens Pamphilius. Og så, den hænger i døren, hva'? Nej, du har ikke lukket døren. Nej, det hjælper. Man er jo altid lykkens Pamphilius, når man får lov at køre i en åben italiensk sportsvogn. Ja. Og det her, det er altså en af de aller fedeste. Det er en af de rigtig fine af dem, den her. Og så er det jo fantastisk, når det er, at den er så velkørende. Så at have mulighed for lige at kunne få lov til at overkøre en lille bil tur i en så velkørende bil. Så kan det kun blive en god dag. Nu har du rettet mellem hænderne. Da vi stod i varmen og drak kaffe, der talte vi om snikke sektorstyring i forhold til tandstangstyring og sådan noget. Det må være en af de sidste generationer. Man kan sige, der skal lidt til, før den reagerer. Ja, ja. Men det er bare charmen. Det er simpelthen en del af charmen. Og når du siger en bil som den er velkørende, så skal vi jo huske perspektivet, at hvis du kommer fra en ny Audi, gud forbyde det, så vil du jo i den her køre direkte op på skadestuen og lade dig indlægge, fordi den kører jo ikke som en moderne bil. Slet ikke. Men hvis man kigger på registreringsattesten og ser, hvornår den er født, så kører den fantastisk godt. Ja. Man sidder ret højt. Er det fordi sæderne er nye og nypolstrede og sådan noget? Du vil jo formodentlig... Og italienerne var jo ikke så store dengang. Du er formodentlig knop mod Kalle. Det er lige før, vi kigger op over. Ja. Der må man lige vente lidt, til sæderne har sat sig. Man må have et par cement derude og ligge i weekenden. Men det er jo det, at når man vælger at få restaureret noget der, så kan man jo vælge at få en blødere pude i, eller en lavere pude, hvis man nu ikke har italienerhøjde. Ja. Vi mener jo, at mennesket skal tilpasse sig bilen, så man må bare krumpe sig lidt sammen. Lige præcis. Og hvad gør man ikke for en lille morgentur? Ja, det er bare en lille morgentur, og det var værkstedsdelen, som er kødet i det her program. Men jeg synes, vi skal runde af med noget, som du sagde derinde, som var virkelig, virkelig interessant og vigtigt. At det værste, man kan gøre med de her gamle biler, det er faktisk at lade dem stå. Ja. Og det, der gjorde, at vi kan køre en tur i den her, og at vi ikke kan køre en tur i Frua-bilen, det er, at den har stået for meget, den har stået for længe. Den har stået for længe, og den har jeg aldrig fået den der rigtige restaurering efter alle de her mange år, hvor bilen både har kørt og har stået stille. Ja. Og det gør bare, at den trænger altså til en lidt større kærlig hånd, inden man kan få den kørt ind. Og kan man sige generelt, det der går galt, det er altså alle de
bløde dele, altså software, det er pakninger og bøsninger og O-ringer og slanger og alt hvad der er blødt, som bliver hårdt. Det går til. Det dræber bilen. Ja, ja. Og når benzinen fordamper, og det gør den med tiden, så igen, så ligger der så den her hinde alle steder, og den hinde er næsten ikke til at skrave ud. Og der skal mange liter benzin til at skylle igennem, før man får skyllet det væk og får vasket det væk, så det er helt rent og rent igen. Så derfor, at altså, når vejret er, som det er nu, og man har så smukke biler, som det er, der kører så godt, så skal man tage sig den frihed og køre bare en lille tur i den en gang med. Og med de ord, kære seer, hvis du har en skøn Carrozzeria Alberto Vignale Maserati 35 GTI holdende hjemme i garagen, så læg straks bestikket fra dig og gå ud og starte den op og køre en tur. Og det gælder jer alle sammen. Alle jer, der har en Vignale 35 Unimaser. Thomas, tak fordi du tog dig tid til morgenkaffe med mig. Og, tak. Og tak til jer, der kører med. Og husk at trykke like og abonnere. Nu kører vi hjem i varmen igen og stiller den her bil. Og så kommer ejeren og henter den i eftermiddag. Og det bliver på alle måder en skøn oplevelse for ombudet.